YouTube. Jeg er begyndt på en ny serie, og det er, at jeg spiller Orcs Must Die 2. Jeg har lige købt spil, jeg har lige fået spillet, og lige lovlig høj. Det må ikke være for højt, de skal jo kunne nyde spillet og alt det der, ja. Men jeg har været inde og ordnet min graphics, så jeg går på low. For mit PC, den er kraften, den er ikke specielt god. I må ikke mobbe mig. Ej, og jeg indrømmer det, så I skal ikke begynde at skrive kommentarer mod men din PC er dårlig. Jeg ved, det er godt, altså. Hvad har vi her? Story, Classic. Det er fra etteren af, den har jeg med spillet. DLC. Weak Talents. Boomtown, det gider vi ikke noget, men så Story Mode. Det er spændende, så er den på Warmage. Jeg har nogle venner, der spiller det. Opening Explorer Jesus. Jeg ved ikke, hvorfor noget Jesus. Nu er der downloadable content. My gear. Hvad vi har? Yes. Køb nye her. Den koster 8, den vil vi have. Det er på den der. Men det er bare sådan en, der viser, hvad der har været. Og, ja, nice. Det kunne vi så ikke bruge til en skid. Men ja. Lad os begynde. Hahaha. Let's begin the orc killing. Yes, let's go. Jeg håber ikke det lagger. Det vil være irriterende. Vil jeg skulle til at filme hele det her footage om, og det gider jeg virkelig ikke. Det har jeg allerede noget så gøre en gang. På space. Was this how it would end? Trapped, surrounded, my power lost. I deserved so much more. They were coming for me. Once I was their queen, now they would be my doom. Then, out of nowhere, new rift? It was different. Fragile. I felt a trickle of power returning. Barely there. Not enough to mind control even a single orc. Still, the rift offered an escape. As soon as I stepped through, I saw him standing right in front of me with that ridiculous grin plastered across his face. I only had one thing to say. Run! Der røg det gladhed der. The Edge. Defenses. Lad os bare køre med det her. Jeg kan ikke, vi har jo igen, så vi har kun plads til 3. Så. Single-minded Bruce is to kill his first. Minecraft track. Det minder mig om Minecraft. Ej, Minecraft reference. Wow. What the fuck, der kom sgu da en øse der. En fed øse. Ui, hvad er det der? That's what I call parkour. Haha. Nå. Lad os basere noget. This'll be fun. Kunne det sidde der? Og det her. Så en her. Hvad er det her overhovedet? Det er sådan noget slow. Lol, hvad er det for noget kraniehoved der er her? Ikke sådan noget død. Når det er kill ting. Hvis vi står her i den her, så bliver de ramt af pil fra begge sider. Ja, hvordan starter man? Og hvor starter de fra? Er det her, de skal ud, eller hvad? At det skulle det der, de kommer fra for helvede. De skal jo derud. Tror jeg det. Og de skal efter. Prøv at se den her markør her. For så skal de den her vej. Den her vej. Igennem chaps, så. Jo, let's go. Okay. Nej. Det skulle egentlig meget sjovt der. Jeg håber ikke det spasser helt ud. Fraps, you know. I don't wanna know either. Jeg har ikke lyst til at vide, hvis der er problemer med det. Jeg har prøvet at fikse det så mange gange. Jeg har prøvet at filme den her om 10 gange, eller 5 gange. Og 4 gange. Nej, 4 gange det gik, der var det sådan perfekt optagelse. Så kunne Movie Maker ikke registrere det. Så er jeg nødt til at gense Fraps, som prøver så igen. Jeg har fundet med, det var jeg snakket alt for højt. Ej, hvor klamt. En sølle mønt.
tak. Ej, det var det klamt, det der. Ja, træd i min tjære, lort over. I skulle da belastning med. Og lad 360. 360. Ej, ja. Vi forsøger også med et parkour indover. Det ikke bare skal være en masse overkilling eller der. Oh my god, gider ikke godt gå. Nu like that over der, den her diskussion. Fint følende 5 sekunder går her. Ready, aim, fire! Ej, 4 mønter. 6 mønter, fanden. Oh, it's about to get Måske på kanten der bagved. Ja, der er sådan en lille kant. Men jeg tvivler ham, at han nok for fed. Han er garanteret for fed til at spille derude. Jeg hørte, man også skulle spille co-op i det her spil. Der er bare ikke rigtig nogen, jeg tror, at man gider spille co-op. De spiller det rigtig mere. Så det er lige det til, at det er derfor, jeg var alone. Det er fordi, jeg synes, at spillet er fedt. Altså, det gør jeg virkelig. Indtil videre i hvert fald. Nu vi se, at det vil være lige så fedt, om vi overhovedet afslutter sig. Det finder vi ud af, når vi går og kører derude. When will we find out? Mommy! What? Mommy! Mommy! Sæt mig i gang, fordi jeg vil godt lide den her bane overstået. Jeg hørte om... jeg ved ikke, om man skal klare den for bestemt tidsrum, men hvis man skal, så skal vi bare lige spille sikkert der, fordi... Oh shit, så nu kommer de igennem hele vores forsvar her, hvordan det skal være... Det er smart... Hvis det er lagt sådan en special attack igen. Klik på en enkelt knap, og så kommer der sådan special attack ud af det. Og man på, hvorfor en trinket den havde selvfølgelig. Så kunne komme sådan en special effekt, det kunne sgu da være meget fedt. For eksempel, når man trykker på det, så det sådan noget. Det kan jeg ikke bruge, så spasser helt ud af det med den key, jeg satte her. Det går på 5, som jeg siger. Det skal vi lige have ændret, hvis der er. Jeg kan lige kigge på controls. That's a lot of dead ore. Nu siger det, at der er dead ore. Hov. Ja, der er til headshot. Du er ret for ung. Jeg tror, det er pænt til at vide. Nej, det kan jeg så ikke. Det tror jeg så ikke på. Ej, det er da belastende. I skal helt herover. Fucking belastende. Oh my god, gå nu væk med dig. Yes. Så går han da lige split der. 5 skål ready. Oh yeah. That's how we roll. 8 bonus. Det var egentlig mange. 13. Vi kigger på stats her. Jo, der var sgu noget, der hedder part-time. Ja, her er refresh rate 20 20, 4 skåls. Bonus effective perfect manualis. Hvor kan man nå? Hvordan kan man bruge den med? Det kunne jeg fandme godt tænke mig for at vide. Vi har fået en spike trap. Lad os lige gå i spil på. Vi vil godt have den der, hvor var den henne? Der. Den vil vi godt have. Og så kan vi opgradere en trap. Vi kan opgradere vores arrow. Skal vi have damage? Nej, skal vi have is? On fire eller tinder? Så ild, det vil nok brænde mig over tid, men det gør så til gengæld også, at hvad er den der movement speed til? Vi kommer den der. Det er i hvert fald den, jeg føler er bedst lige nu. Og den har vi trykket på den der. Lad være. Oh my god. Nå. Det var den her bane. Vi tager næste bane en anden dag i næste episode. Ting, det må lemmer. Tak fordi I så med, folkens. Ses.